Ja, hej. Det er Finn fra Brug & Rengøring. I dag vil I få fortalt lidt om, hvordan renvandsvinduespudsning fungerer, og hvad det er for noget. Pudsning med ren vand går i store træk ud på, at man i første etape tager det postevandet, renser det i nogle filter, noget omvendt osmose, nogle sandfilter, så det bliver 100% ren vand, uden urenhed og kalk og andre mineraler. Step 2, det er, at man fylder det ind ude i sin bil, en tank, og har en stor pumpe, hvor man pumper det videre til det, der hedder en vandførende stang. Eller sådan en her, hvor det bliver sprøjtet igennem røret her, hvor man så vasker vinduet af. Som man ser her, fik man vasket rammer samtidig. Og det eneste, der skal gøre nu, det er, at solen, blæsten, skal tørre vandet ind, og vinduet vil stå helt spejlblankt. Hvor kan man bruge renvandsvinduespudsning? Det kan man stort set bruge alle steder. En af de store fordele ved det er også, at man slipper for stigearbejde, og man kan komme ind over områder, hvor man normalt ikke ville kunne komme ind. Ind over glastage og tilbygninger og så videre. Det er Finn fra Brug & Rengøring, så siger tak for nu.